Maria, vær hos mig i nat, for verden er så fjern i nat. Hvor skyggestemme visker ting, jeg helst vil glemme. Skær min sjæl for nattens storm, skær min sjæl for nattens storm. Jeg husker, hvordan du lå med iris øjne under aftenblå. Men ingen sanger kunne lægge mig i dine øjenvange. Favn mig som din rosenkrans, favn mig som din rosenkrans. Hvor går vi hen? Hvor er mit hjem? Kom, skjul min længsel, du Bethlehem. Kom, skjul min længsel, Bethlehem. Når min dag er endt, stadig intet mellem os er hændt. Vil jeg vente, indtil du mig vil indhente, fjern bag stjerners kolde lys, fjern bag stjerners kolde lys. Jeg kigger op med min fornuft, kan ikke se himlen for bare luft. Forstærer gisper modløst efter vejret. Grib dem når de falder ned, grib dem når de falder ned. Hvor går vi hen? Hvor er mit hjem? Kom, skjul min længsel, du Bethlehem. Kom, skjul min længsel, Bethlehem. Jeg snart vender lærken tilbage. Hvorfor skulle jeg stå op i dag? Læberøde minder mig mest af alt om døden. Hvor mange år før jeg glemmer dig? Hvor mange år før jeg glemmer dig? Anima mea Domine, et exultavit spiritus meus in Deo. Magnificat anima mea Domine, et exultavit spiritus meus Salvatore meo. Magnificat anima mea Domine, et exultavit spiritus meus Salvatore meo. Magnificat anima mea Domine,
exultavit spiritus meus in Deus, magnificat anima mea Domine, exultavit spiritus meus in generationes, ad anima mea Domine, exultavit spiritus meus Salvatore, et sanctum nomen ad anima mea et misericordia eos progenies et progenies Salvatore, mentibus ad anima mea esit potentiam in brachius exultavit spiritus meus persitum verbos mente corpus sui ad anima mea et potentes de sede exultavit et spiritus exaltavit meus humiles ad anima mea Domine, et divitis exultavit dimisi spiritus dinanes meus Salvatore meus.